Hej. Så vil jeg lige lave en ny video. Og det her bliver en video, hvor jeg syngedanser. For det hedder den, når man danser og synger. Så altså. Ja. Vi går i gang nu. Og jeg har øvet mig lidt, og det er min yndlingssang, så det kan kun blive godt. Altså. Så. Du er så flot. Selv rør os. Hey, vi vil have fise. Hey. Så. Jeg ved ikke, det er sådan lidt en fræk sang. Men hvis der er nogen, der synes, den er for fræk, så lad være med at se videoen næste gang. Altså. Dag.